Silotopia præsenterer Superlærer. Vores allernyeste model, Superlærer model 2013, kan undervise uafbrudt fra 8 til 16. Superlærer model 2013 ved alt og behøver derfor ingen forberedelsestid. Superlærer model 2013 kan lave grupper til gruppearbejde samt opgaver baseret på den enkelte elevs sociale og faglige kompetencer på få sekunder. Men dette er ikke alt. Superlærer model 2013 retter opgaver og tilføjer individuelle kommentarer til enhver type opgaver, stile såvel som fysikrapporter. Dissekerer alle slags dyr, selv geder. Bestiller du i dag, medfølger der desuden aktivitetstimepakken, inklusionspakken, skole-hjem-samarbejdepakken og elevplanspakken. Men dette er ikke alt. For bare 2.000 kroner mere om måneden arbejder superlæreren for fuld kraft til langt over pensionsalderen. Skulle batteriet imod forventning dø før, garanterer vi en ombygning uden beregning. Vi står klar på telefonen. Du kan bestille nu. Vi gør opmærksom på begrænset batterilevetid. Superlæreren skal lades op fra 16 til 08 og er derfor ikke funktionel i dette tidsrum.